Har vi Green Mamba! Yeah! Ja, der var også nogle stykker på Green Mamba, kunne jeg høre. Og er det Green Mamba, som er den hurtigste hest? Nej, okay. Men hvis det er, så går man herfra med en gift voucher til en værdi af... Hvem sagde det? Er du spåkone? Den er nemlig på 50 kroner, 50 kroner, 50 grams på Green Mamba. Det var godt givet. Er du ikke sød, det var med at fylde hele banen? Godt. Så går vi videre på bane nummer 3. Der har vi Yellow Meadow. Yeah! Okay. Ikke mange, synes jeg, på dem. Og er det Yellow Meadow, som er første hest over målstregen, så kan man få en gift voucher. Og den vil have en værdi af... Hvad sagde du? Du er også spåkone. Den er også på 60 kroner, fuldstændig rigtigt. 60 kroner, 60 crowns på Yellow Meadow, ja. Yeah. Og så går vi videre på bane nummer 4. Der har vi Blue Moon. Yeah! Ja, og er det Blue Moon, som ender med at tage sejren? Ja, bliver der sagt. Men hvis det er, så kan man altså få en gift voucher, og den vil have en værdi af... Hvad sagde du? Det er fuldstændig rigtigt. Den er på 50 kroner, 50 kroner, 50 crowns på Blue Moon. Så går vi videre til bane nummer 5. På bane nummer 5, der har vi Pink Floyd. Yeah! Det var alle prinsesserne, der havde den? Eller? Nej. Er det den her flotte hest, der tager sejren her til aften? Så kan man altså få en gift voucher til en værdi af... Jeg sagde jo 500 kroner, du er ikke rask. Den er på 50 kroner, 50 kroner, 50 crowns på Pink Floyd. Sidst, men ikke mindst på bane nummer 6, der har vi hest nummer... Nej, det er hest nummer 9, det er Kenneth. Det er hest nummer 9. Hvem har hest nummer 9? Sig ja. Hej, hest nummer 9. Det er da Kenneth. Er der ikke nogen, der har spillet på ham? Nej. Det er ærgerligt, hvis den vinder sig, hva'? Er det ikke hest nummer 9? Skal den vende sig om? Vi kan da vende dig om. Vi vender dig om. Gud, ja. Vi prøver det igen. Nå, mine damer og herrer, på bane nummer 6, der har vi Black Beauty. Yeah! I må gerne kalde den Kenneth, hvis det er.